er det? Prøv lige stop. Jeg er simpelthen ondt i nakken. Jamen, skal du ikke bare et eller andet? Altså, nede på apoteket er noget smertestillende eller et eller andet? Hvis du finder en kiropraktor eller en massør eller et eller andet, halløj, lige at få det på plads. Og så trill der nedad. Okay. Hey. Der er noget derovre. Ej, hvor fedt, mand. Der. Men det er den gamle slagter. Det er skidegodt, tror jeg. Jeg tror sgu også, jeg skal have det så. Jeg tror ikke, vi skal bestille tid. Nu prøver vi lige at høre, om der er nogen overhovedet. Men Kasper, det er jo... Hello. Massage? Yes, right place. Yeah. Two guys? Kasper, We can manage 2 guys. det er da ikke massage. Jo, det er massage, ja. It's the right place. The right place. My friend, Shy Boy. Okay. Shy. Shy boy, come here. Kom her, Shy Boy. Nu skal vi da... My good friend. Yes. Hallo. Kasper, so det er der på det. Ja, det er det. Godt, men yes, we would like, yes, We're gonna massage. fix that. We can Yeah. fix everything. Du ses om en halv time, Frank. Problem? Hej. So, massage, you like... Yeah, only massage in neck. Not massage in... You know. You'll be happy later. Frank! Politiet er kraftigt med. Politiet er! Hvad? Is that back way? Is that back way? Det er politiet! Hvad? Du laver ret til... Hey, stop! Stop! Det er politiet! Stop! Vi sætter efter i bilen, kom! Her! Er der kommet 2 idioter og kørt forbi her på motorcyklen nøje? Det kan du tro, der er. Hvorhen? De kørte den vej, der er inde i byen. Har du stadig øje med dig, der? Ja. Så kan jeg godt komme ud. Jeg er kørt. Vi skal fandme have noget tøj på. Ja, for helvede, tak skal du have. Velkommen. Kom bare med. Det kan politiet, mand. Hey. Hej. Det er perfekt, mand. Tak for det, mand. Ja, velbekomme. Det klæder jeg sgu lidt tøj i dag. Tak skal du have. Sæt dig ned og få en slok kaffe. Det tror jeg sgu også til mig. Hvad er det, jeg har lavet, altså? Jamen, det vil du ikke høre. Det er sgu en dejlig gård. Ja, det er pragtfuldt. Altså, jeg kan nok godt lide at bo her. Har du så heste til at gå ude i... Ja. Jamen, der vil run på herude. Nej, ikke så meget mere. Det kører ikke så godt for tiden. Kan det være noget med... Nu siger det som en livet. Vi har jo desværre hørt nogle lidt grimme historier og nogle rygter. Ja. Vi var røvchokeret over det. Altså nogle rygter, det går sådan en steppebrand. Lige pludselig så er det bare alle at snakke om det. Det er simpelthen så tavligt. At folk kan bare... Folk skal passe deres eget, men fanden tæller det dårligt med andre mennesker for? Nå, men det er også op i tiden, synes jeg, at hvis man ligesom vil brandmærke nogle mennesker, så stemmer man dem som børnelokker eller pædofil. Jamen, altså, det er jo rigtigt nok sådan set. Jeg kan så godt forstå, at folk bliver sure over det. Ja, det er da klart, at blive stemplet. Nej, altså, det er rigtigt nok. Jeg kan godt lide børn. Så er du pædofil? Ja. Hvorfor gør du sådan noget? Jamen, altså, jeg ved da godt, det er forbudt, men altså, jeg kan godt lide det, og de kan også godt lide det. Det kan jeg jo mærke på dem. Det er der ingen, der kan lide. Jamen, altså, jeg ved godt, der er mange, der synes, det er forkert, men altså... Der går vi, Frank. Jeg vil ikke være. Jeg vil ikke være. Du bliver kvalt i en karamel på et tidspunkt. Kan I hygge jer?